Hej, jeg står her med Babolat Pure Drive, den letteste ketcher i Pure Drive-serien. Ketcheren her er lavet i de bedste materialer, men har en vægt på kun 270 gram, hvilket giver dig en let fornemmelse på tennisbanen, men genererer også en masse power til dit spil. Kvad den lave vægt får du et stort område at ramme bolden i, altså mere hjælp og mere power ud i det spil, og er også mere skånsom både arm og skulder. Udover det kommer den i et rigtig cool design, er lavet med det her 16x19 mønster, som også giver lidt mere spin og power ud i det spil. Plus, du får en opstrækning med i prisen, men det er lavet fabrikken ude i Asien, så husk lige at købe en ny opstrækning til, for det giver altså meget bedre spilegenskaber, når vi laver en opstrækning her i Danmark på de bedste maskiner. Alt i alt en ketcher med fokus på at være til mange typer af spillere, der gerne vil endnu mere fart i deres spil, men måske ikke har teknikken til at ramme bolden midten hver eneste gang, så tag en lidt lavere model i Pure Drive-serien. Prøv den dag. God fornøjelse.